Nuancerna på att bli icke-viciös, Stor. förstås. Riktigt med en väljare. A lot of people work really hard. Thanks for follow. Thanks for watching. Amnesia. I don't know. Your Amnesia. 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 Jeg joiner mig. Hey, der kommer nye weekly challenges. Det kan være, vi kan få ting. Nogle af dem kunne man godt få de der pakker, hvad? Vi spiller med XX Cyber Ghoul XX Ghoul. Vi sidder meget så klar. Lækker det, han grøn. Hvor er man lagging? Lækker du også? Nej, nu lagger jeg ikke mere. Hvad lagger du? Nej, jeg lagger ikke. Okay. Jeg ved nu, hvor jeg lagger den. Kan du høre mig? Ja, jeg kan høre, kan du ikke høre mig? Det vil jeg bare være sikker, sådan at... Ej, jeg kigger om, hvad hedder det, fordi der var en af dem, som der var en, der sagde et eller andet med, at man skulle skrive what a play, eller et eller andet der, what a play, eller sådan noget. Hvordan gør man det? En af dem. Hvad fanden er det? En af dem. Der er ikke nogen af dem. Nej, en af dem. Hvordan ramte jeg ikke der? Ah, jeg prøver at stjæle den. It's a holiday. It's a hard knock life. Se der. It's a hard knock life. Fuck you, you passed me. Det var meget godt. Det var meget godt. Ah, oh fuck. That's not good. Ja, det var rullet der om igen. Det er godt, det var rullet der om igen der. Jeg kom hen til dig. It's a hard knock life. Na na. It's a hard knock life. Na na. Na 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 na. Na na. Na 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 na. Han fucking bare hvad han siger. Hvad han siger? Var det modstander eller dig? Ja, det var også. Cool. Det var alt sammen planlagt. Ja. Ja. Ja, damn. Hvad lader? He got it, dude. Don't you worry. Hvordan mindte jeg? Ah, fuck. Det kommer ind foran. Jeg vil vise, hvad det er, de lort. It's a holiday. It's a
Hall of Fame. It's a Hall of Fame. Mommy's gay. Your mommy's gay. I think I want to play. Let's go. What a play. Fine. What a play. Ready to go. Er det noget med teamet, hvor man kan gøre det, når man har score eller sådan noget? Ah, no. Jeg har også lige prøvet det, når jeg skal sætte gøre det samme. Okay. You mean? You mean? Jeg havde også, jeg har fået en scorebord, så jeg må bare hænge bare. Fuck den. Hey, jeg har en scrub. Scrub. Ah, det var lort scrub. Jeg havde ikke noget speed, eller jeg havde ikke, var ikke klar. Bare vent med bruden. Hva? Bare vent med bruden. Mi. Det er bare... Fita colada. Var det dig? Jeg snakker tre. Ah, fuck, jeg skulle have gået lidt længere fra mig, men... Jeg kan boost! Han løb væk fra mig. Jeg er en dropper. Woo! Der er en af dem går ud. Kom ind foran manden. Ja der! What a play. Kom ind foran. Så jeg... It's a holiday. It's a holiday. It's a hall of fame. It's a hall of fame. I don't know, but I am gay. Fuck, jeg skubbede til mig, så jeg ikke kunne slå hånden. I got it! What the fuck? It's a holiday! It's a holiday! Nom. Get the fucker. Pika, så får man, ind i tornado, hvad er det for noget? What the fuck, han er lige at give ham fucking en speed shit. Det er hard en dag, altså. Vi kan være for double digits, hvis vi skynder os. Jeg tager det her ikke som et vind, hvis vi ikke får double digits. Men ikke får double digits. Nå. Oh, fuck, de er tabt. Ah!
That's why I use them. That's why you use them to donut. I was doing the donut. Yeah, then I go. Yeah. I said the fuck. I'm not missing that. I'm not missing that headmaster. My god. You funny. Actually, I don't know what the sound is. But he's done. Oh, fuck! I don't think we done it! Fuck that. Du gjorde ikke noget. Jeg sad og ventede på, at den kom, sådan jeg kunne sende det på Monday. Du gjorde ikke noget, Martin. Det er jo ikke godt. Jeg tager den. Fuck. Jeg er klar. Fuck, det er bare kun fandt lidt længere op. Jeg kommer ind foran. Oh. Nej, hvordan redde de den? Jeg får en ind foran, hvis jeg skal. Kom ind for en foran, så mener jeg ind i målet. Jeg skulle hoppe lidt tidligere. Jeg går igen! Jeg prøver at stoppe. Hvad laver han? Nej, laver du, Mark? Det er jo min, jeg kommer til at bare lidt længere tilbage. Bare lige, oh sorry. Oh my god, du gav mig et chok. Hvorfor er der ikke nogen follow-ting fra ham? Nico Niku Ivyani. Er det der, som man siger det? Niku Ni! Ja. Niku Ni! Sorry, hvis det er bullshit game. Og sorry, de ting ikke kom frem. Jeg kan lige afspille det igen, hvis der er et... Så der vil lige, når jeg lige får tid, så der vil lige score et mål, eller de score et mål, eller hvad der sker. Oh my god, man. Nå, hæv. Jeg ramte det ikke, men... Men det var meningen. Ah, fuck. Åh, ja, perfekt. Åh, han slog den lige over. Nej, der var det! Lige stille. Ja. Lad os se her. Alert box just game. Nå, det er fordi... Sådan der. Der siger... Play again. Se der! Så har du den. Er du FN-spiller? FN? What's that? Jeg har synlig ikke, siden jeg ikke ved, hvad det er. Og Oliver, tak for follow. Fortnite? Jeg har spillet Fortnite, men jeg spiller det er meget sjældent, jeg spiller det. Jeg spillede rimelig meget på et tidspunkt, sådan rimelig meget i start, da det kom ud, men jeg har ikke spillet det noget tid. Og ja, jeg er ikke rigtig nogen rank i her i, hvis du det tror, så hvor der er rank. Men nej, jeg spiller ikke Fortnite. Det er meget sjældent, at spille Fortnite. Ja. Hvad laver du? Kommer han hen? Jo, han. Gør han redde? Jeg er plat 1 i Rumble. Jeg er... Nej, jeg er plat fucking 4 eller sådan noget. 5. Fuck. Så. Fuck. Jeg er ikke så god som dig, åbenbart. Eller er jeg også plat 1? Går det op eller nedad? Hva? Går opad, right? Hvad laver han? Så jeg er ikke plat 1 også. Something motherfucker. Ja, det er
Ja, det højeste jeg kan plads 3 og er også kommet. Altså, han er også kommet diamond om mig. Ja, okay. Der er så det plads 3 og så det diamond, men jeg har ikke været diamond. Jeg har været i plads 2, tror jeg. Hvad er du, Martin? Er du plads 1, 2 eller sådan noget, 3? Ah, træls. Bare lige det samme. Hva? Bare lige det samme. Vi har tabt rigtig meget på grund af Samuel. Ja, jeg kan godt sige på grund af Samuel, men... Og jeg lægger den op i baggrunden. Sådan der. Ah, jeg var ikke klar. I wasn't ready! Ah, jeg lige under den. Please! Nej, det er min fejl, min fejl. Jeg var lige ude, fordi jeg lige havde åbnet ting op i baggrunden. Men det var en fejl. Vi får sætte disease. Tak. Yes! Det der med, det er bedre at begge går efter den, end ingen af dem går efter den, altså. Ja. Nej, det er ikke bedre. Altså ikke bedre for os, men nej. I det hele taget. Nej. Jeg må sidde nu. Jeg har bare en. It's a holiday. It's a holiday. Det er mindst ikke klar, han er så fint. Der er kamp der. Ja, yeah. Rigtig dårligt. Han er ikke helt livet. Okay. Det er på en på. Åh, fuck, jeg ikke. Åh, fuck, okay, heldigvis. Fuck, hvis jeg kunne finde noget ramme, så... What? Det var en tæt på. Jeg ved, I don't know, jeg ved ikke, hvad jeg lavede der. Jeg stod bare stille. Jeg har en plunger. Stop ham! Plat 1. Jeg har plat 2. Jeg har plat 1. God damn. Klar. Are you ready to rumble? Are you ready to rumble? Ah, sjovt. Sjovt fordi det hedder rumble. Det er sjovt fordi det hedder rumble der. It's funny because it's true. Funny because it's true. Jeg har den grønne chat. Ja da, så er det nu. Fuck. Det er godt der. Og heldigvis har han stadig sat fast i den ting der. Jeg missede! Jeg ramte. The holiday. Oh no! What no? Fuck, hvad laver han? Hvor var han mod målet af? Nej,
I don't know how it works. Ah, du skulle være den ene, jeg havde. Ja, ja, jeg fucked up, okay? I know. Fuck, jeg har dobbelt, fucking dobbelt speed, bro. Nej, vi dødte hinanden. Hvor er vores ven hen? Det kan jeg se ham. Man kan bare lige starte, men... Ja. Åh, oh, heldigvis. Det er så vigtigt, det der. Ja, det er rigtig vigtigt. De fucker sig op. Det er foran! Åh, oh, han tager den med til fucking ting. Ja, jeg har vist pigge. Jeg har grøn. Okay. Hvis jeg kan tage den med pigge, så gør jeg det. Ja. Det har de også om. Åh, oh, fuck! Jeg er misset! Det er bare tilbage til målet, bare tilbage til målet. Nu må vi se, hvordan han slår den. Okay, han slår den. Så du er noget slag, hva'? Ah, fuck. Flyving? Ja, så er det sandt. I'm flyving, dude. Jeg blev teleportet. Jeg blev flået og teleporter. Flået og teleporter. I believe I can fly. What the fuck? Nope. Jeg kommer ind på mig. Skynd den her. Nej, nej, nej. Ah, lige ved siden af den. Jeg slår dem begge sætter på en gang. Jeg kan bare vente den. Ah, jo. Nej! Jeg er på vej. Jeg ser mig vel 3 mod 2. Det siger du. Er du siden? Ja. Ah, jeg er lige ved siden af den. Hvordan bliver jeg slået så langt, når jeg ikke? Det er ham. Og så er der Max Hans. Go, go, go! Yes, man! Det er så vigtigt! Woo! Det er så vigtigt, man! Det er så vigtigt! Jeg sætter i sæt. Jeg sætter også i. Okay. Vi er begge så enige om det, hva? Nej, skal der, skal der. Det er så vigtigt, Åh, jeg fik sjov en goal, men det ikke er. Jeg kan tage til målet, Jeg kan tage til målet. NO, det er ikke vigtigt! Jeg var over på fucking... Jeg sad på mit hoved på det måde, så jeg kunne komme hårdt over. Jeg var også så hurtigt derhen, jeg kunne, men jeg havde ikke nok fucking ting, og jeg var lige der. Og jeg ved ikke, hvad jeg kunne gøre den, når jeg kom fra den fucking vinkel. Du stod sådan fremad med og op fremad. Ja, jeg kunne prøve, men der er så mange ting, man kunne prøve i den situation. I fuck nu. Nej, hvad er det, de kunne gøre? Hvorfor er det de fucking pussies, altså? Fucking pussies. Vi var også 2 mod 3, for helvede! Det er så stort, hvis det ikke kunne stå mod 3! For helvede! It's a holiday! Den ene var også en fucking 2, jeg ved ikke om det betyder, at de 2 var unranked, men den ene var fucking at 3, altså.
Okay. Fuck. Hvordan misser jeg? Jeg vil have kun lige mere skub til ham. Ikke er det en af de mænd, der går ud. Og heldigvis ikke, han er ikke ude endnu. Jeg skal også lave en gang imellem. Fuck, jeg kom lidt hurtigt frem. Åh, oh, jeg fik lige noget lidt for sent. Sorry. Nej, det er fint, jeg har ramt. Det er ikke ramt. Jeg kan det, tror jeg. Hvordan ramte det der ikke? No! Johnny! Yeah. Exactly. I get it. I'm not actually going to go after that. Fuck, I must go to run there. That's not the G sister. Fuck, that's the G. Foran. Yep. Ah, jeg stopper den faktisk. Hvad fuck er det, jeg laver? Jeg fucking... Og jeg har plunger. Og han får den ind. Lige under den. What the fuck? Åh, hvad er det der? Jeg ved ikke, hvordan jeg missede det her. Ej, det ved jeg heller ikke. Get man. Om den har en hard ting. Og han missede, fordi han spasser. Det er fordi han har ting. Man misser altid en hard ting. Hvad laver han? Nå, det var ikke en milliard, jeg tror nok, det var tidligere. Hvad er det, hvad laver jeg mere nu? Ja. Oh, jatta! Hvordan? Hvad laver du? Det var en fucking roadrunner, bare sådan total Jeg skal bare helt rundt. De regner aldrig med det. Okay. Hvis den havde været lidt længere, så kan du være det, så er du fået den. Jeg bruger skub til dem, så du kan få den her. No! Lige fucking over den. Martin? Pretty hot, you know?
klar sådan, når du skulle ind foran, men kom aldrig ind foran. Hvad er det der? Jeg tror, det var os selv, der skulle hente der. Var det mig? Jeg tror, det var en, jeg havde også godt tænkt på så. Jeg tror, det var tornado. Jeg drabte lige en. Det var din tornado, der gjorde det. Så vi gjorde begge dem to skulle hjem. Men det havde ikke været noget problem, hvis du ikke havde gjort det. Nej, det er ikke helt skud. Det kan vi heller ikke, hvorfor det er ikke skud. Det er rimelig godt skud, rimelig godt skud. Det er ikke godt nok, men rimelig godt. Nej, det er ikke ind, men... Hvor jeg har den her. Nej! Hvordan ramte jeg den, og så stadig ikke, hvad hedder det, ikke fik, hvad hedder det, pik fra på den? Jeg havde pik på. Den vej. Det er godt. Åh, oh, fuck. Fuck er det der? Hvad sker der? Nej, man skubber mig! Come on boys, come on girls, in this crazy... Ah, hvordan gældes det? Hvordan havde jeg ikke et hop mere? Jeg troede, at jeg havde hoppet en gang. Nej, lad mig sparke til mig! Jeg havde et perfekte fucking... Perfekte fucking ting. Fuck, det kan du. You know what? Han handler ting! Vi er fucked. We're born! Yes! Woo! Det er så vigtigt! Det er så vigtigt, det der. Det er så vigtigt. Er en vigtig skill herfra til der til, så er det sådan sikkert så vigtigt her. Your mom was up being home. I'm 28. Hvad? Ja, det er fordi jeg er politibetjent, men der er derfra. Er jo mom og someone og så måder. De er på form og sådan noget. Så siger hun det. I'm 28. Hvad sagde han så? Han var bare, han var bare parent, fordi det sagde hun lige nok ikke en 28 gode bare. Det er sjovt. Jeg har set på TikTok, der. Det kan godt være, det ikke er sådan noget. Jump! Jeg ved ikke, hvor meget det er. Hvor? Jeg har set en på TikTok, hun er 4'8. Jeg vil give 2 cm, men det er rimelig lavt, man. Ja, det er ikke, det er ikke så meget. Hun er nærmest ligesom Dave, men hun er ikke helt... Hun er åbenbart ikke helt... Hun er åbenbart ikke... Hun er åbenbart ikke... Hun er åbenbart ikke... Proportions er ikke forkert. Nej, dig. Jeg har noget ting! Fuck, Theo. Jeg ramte ned på en! Sådan, så var han aldrig kommet den der. Theo. Fuck. Jeg ramte ind i en jeg blev ramt af en person. What the fuck, det var lige blevet til hården. Ah.
jeg var heller ikke klar, så... Måske er det ikke. Jeg er vant til. Jeg er tilbrødder. Hvad the fuck er? Jeg har den. Ah, det er selvfølgelig ikke, at jeg tager hatten, fordi han ikke kan høre mig. Idiot. Idiot! Foran. Nej, hvor høj. Jeg ramte ikke ren vinkel. Men, hvorfor skulle du hente mig? I don't know, det var min fejl. Ja, selvvis. Jeg er bange for at røre ham. Lige glad, når du kører ind bag ved ham og dør med dig selv. Det var ikke meningen, jeg skulle bare, jeg prøver at hoppe op. Jeg er lige glad. Ja, han dør. No! No! Jeg må altså den is. Han har ikke tid. Han har ikke tid. Big shot and goal. Nej, hvordan fik jeg ikke mål der? Easy, det var textbook det der. Det var textbook. Det var fucking textbook, man! What the fuck? Hvad laver de? Ah, oh, fuck. Come on. Ah. Der er der frosten til. Okay. Oh my god, man. Det er da ikke rigtig ind i sjælen. Det burde man have som en, hvad hedder det, sin væggeur. Hvis I nogen kan få en, hvad hedder det, stor kanal, noget, ikke? Så skal vi sælge væggeur, sådan der, og der siger den, at det er at som opvækning. Hvad er det der, man? De der fucking hjørner der, de gør fucking best af action, ikke om... Fuck, I mean, what? Jeg skulle sige... FUCK! Jeg var lige ved at tage på min controller. Hvad så? Hvor er jeg henne? Her. Kom ind. Ish. Fuck. Det er godt, vi rammer den ikke. Nej, jeg tror... Jeg har den over, I don't know.
Hey, du skal ikke komme der på. Det er min fejl. Det er ikke når han var ned i sidste sekunder, så er han bare ned på jorden. Jamen, ikke hvis jeg er oppe i væggen. Det er så rigtigt, men der var ikke oppe i væggen. Men jeg havde ramt ind i mig ham der. Du var ikke oppe i væggen. Var du det? Min lille mand. Ja? I'm 28. Are you girls lost? No. Why are you outside the kitchen? Hvorfor må de ikke det? Er det fordi en klub eller hvad fuck? Eller en restaurant? Outside the kitchen. Hvad for en kitchen? Nå, no, outside the kitchen. Kitchen? Ja, yeah, outside the kitchen. Jeg troede du sagde, jeg troede det, hvad hedder det, at hans one blev lost, og så siger jeg, why are you... Nej, det var fordi du sagde outside the question. Nå. No. Jeg kan ikke rigtig høre, hvad du sagde, fordi det er ikke altså højt. Hva? Det er kækle. Outside the crash door. Nej, det er bedre. Jeg kan bedre høre, hvad du siger. What the? Det var ikke så gammel der. Hvordan kommer han hurtigt frem end mig? It's funny because it's true. Any more? Let's go and die. You tried to do all the things, but I did all the things as well. Fucking hotline break the shit. I can't talk right now. I'm making peace. What the? Oh yeah. I can't talk right now. I'm making peace. What did I make? I can't talk right now. I'm making peace. I'm making what? Piss. Not piss. Yeah, thank man. So I'm making piss. That's how you make piss. Piss is stored in the balls. No, they're stored in the... How? If pee is stored in balls. Well, the women do store pee. But women don't pee. Because they can't pee in the tatas. Because that's where milk came from. You know? Yes. Bad to know! Where are they going? Larry! Lige på den der fucking fedt, hvor jeg lige jitter den. Hvad fuck kan jeg regne med det? Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke udrette. Jeg må lige sørge, når jeg lige ved at skrue ned fra musikken. Fint, jeg kan. I'm making peace. Jeg kan godt høre, at lige når det er bilen er sådan lidt højere. Ja, det var før, men jeg kan ikke lige når det er, at musikken er høj. Det gør sådan, jeg ikke kan høre, hvad du siger. Hvad er det, han laver? Nej, det var mig, der skudte den ene der sidst, men det var ikke med vilje, men det var på grund af, at... Det var mig, der gjorde det her. Hvorfor? Jeg troede, jeg havde fucking alt. Vi har skudt alle målene, og så videre. Okay, det er jo lige meget. Dumbledore,
I'm making beer! Det er godt, han. Det er godt, jeg var der, var. Og så misser jeg selvfølgelig. Der var en flu. Hvad er det, han laver? Hvad er det, jeg laver, mand? Jeg misser som en bitch, som den bitch, jeg. Yes. Det var godt. Men foran. Det er ikke, når de dræber mig. Ikke få den foran! Hvem er det? Nej, jeg havde vundet op ad væggen. Men det var ham, der gjorde det ind og foran. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan. Nej, bare græde. Jamen, lad os lige så, hvor de ikke får et mål mere. Det er ikke for godt for... Det er for, at vi får et mål her. Ja. What the fuck, man? Man. Please! Fuck, jeg var to gange endda. Nej, det var ikke mig før. Jamen, det var. Nej. Jeg er to gange. Hvad er det der? Jeg kom til at gøre lidt for hårdt, og så det du siger, jeg. Du skal ikke slå den. Jeg havde den, I mistede ham. Du er ikke til. Du er fucking lort. Jeg ved ikke, hvad han har. Jo, hvis du ikke. Hvis du ikke havde slået den, fordi jeg havde boksehandsken. Ja. Nej, det var ikke. Nej, det var ikke. Det har jeg været i, hvis du ikke rørte den. Nej. Jo. Nej. Jo. Du rørte den. Fordi jeg røg. Du rørte den. Før jeg skulle ramme boksehandsken. Det var I! Ja, fint. Hvad du tror, det kan du tro på. Hvad du kan tro, har du lov til at tro. Det er for godt på Maxim Pest! Au! Call an ambulance! Call an ambulance! But not for me! Oh, godt skud, godt skud. Hvor tid du lavet et godt skud? Hvor er opholdet? Ja. Fuck. Fuck, lad være. Fuck. Shit. Shit. Yes, hold on. Godt klar. Rigtigt. Det er så vigtigt. Jeg sørger for, at de ikke får den i mål indtil. For nu er nu. Jeg stjal den. Det var fucking en træ, shit. Double the trouble. Hvad er det, han laver? Lad mig skubbe med de fedeløs lort, man! Please! Fuck. Hvad er det, jeg laver? Jeg opfører som en fucking big boy, man! Okay, ingen ser der. Lad os gå videre. Jeg prøvede måske... Det kan jeg ikke. Jeg prøvede... Altså, jeg skulle måske bare prøve at gå ind i ham. Jeg skulle bare have fucking leveret med at være dum. Jeg begynder at køre efter ham for tidlig, og så dør jeg. Ham der, han... Det er godt, han kommer ind hurtigt. Men lad være! Du kører ind i mig, og jeg står klar. Jeg står stille! Kør ved siden af mig, de fede deres lort, eller lad være! Men jeg kører overhovedet! I don't give a fucking fuck about this fucking game anymore, det er ikke sikkert! Jeg er fuck! Jeg er færdig! Og jeg er død ind i! Jeg kan ikke stå der, kid mere. Fuck, jeg sveder.
er varm. Ja, min kontrol er der! Det er ikke foran det der. Nej, vi er fucked! Det er her, det lort her, mand! Han slår den ikke op! Det er hans skyld. Jeg gider ikke mere. Nej. Like mig. Jeg skal se nogle videoer. Se same. Dream. Oh my god, nogle gange så er det der, det går ikke godt det der, men de der, hvad nu? Når man kommer op i den der, herop, så man har man lyst til at være hernede, men man kan bare ikke. Hey, jeg fik en klem, jeg skulle klæde, så kan jeg klemme en, hvad får jeg en ting? Jeg håber, jeg får et import drop, det er sådan en shield, som man kan få ud i den der. Det gør jeg ikke. Jo. Is this stream?